Hej allesammen, inden den her video, start, video starter, så vil jeg lige undskylde for at jeg siger Mason øh, i videoen, fordi at barnet hedder rigtig Noah, altså jeg har kaldt barnet Noah ind i Sims, øh, det var bare at jeg glemte at farnet hed Mason. Så da jeg øh, hvad er det, gav det her barn navnet, så var det jeg kom til at give, det bar, øh, give barnet øh, navnet Mason Men jeg har i hvert fald ændret navnets, øh, Jeg har ændret barnets navn til Noah Så I må bare nyde videoen Hej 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 alle sammen og velkommen til det her afsnit af arbejdsliv. Liv øh, Ja I dag så er det altså at øh, jeg er lidt trist og lidt sur og lidt pæciteret Det er fordi at, øh, jeg filmede det her sidste afsnit Eller jeg filmede det her afsnit lige før Og øh, ja, hvordan kan jeg sige det jeg var så dum at glemme at sætte øh, mikrofon til, så den har ikke optaget min lyd. Og så er det sådan, jeg står... Jeg... Hvorfor griner du, baby? Kan du stoppe med at grine af mig? Oh my god, jeg får stresset den baby. Nå, men øhm, jeg glemmer så... Hvad hedder det? Jeg går lige ned med væggene. Oh my god, hov. Men jeg glemmer så at øh, optage min lyd. Nej, det er ikke sjovt. Øhm, og jeg sidder selvfølgelig og skyper her med Dana hun er sådan Hun sagde Hvorfor lukker du ikke bare spillet Men jeg gad ikke for lidt. hun er lige født Og oh my god Det gad jeg bare ikke Så vi, jeg, kan lige, jeg kan lige give en lille referat Eller hvad fanden det kaldes øhm, Omkring hvad der faktisk lige er sket øh, Hun har fået et barn Som hedder Mason De har et godt forhold Så har vi øhm, Ja det er Harper Hun er blevet fremad til nummer 3 her Kan man godt se Og så er hun øh, Så har hun fået en ny ven Eller to nye venner Hun har fået Damian Som rigtig skal hedde Jacob og Cameron, som sådan hedder Cameron, øhm ja, det er sådan set det, men øhm, det er fordi, jeg glemmer altid at sådan ændre øh, ham her navn til sådan Cameron, nej, til Damon, nej, oh my god, til Jacob, men øh, i dag, så tænker jeg faktisk lige, at øh, nu hvor vi har et barn, så kan vi altid godt lige sådan, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det men øhm, vi kan sådan lige feste lidt i dag. Fordi at Harper hun kan godt lide at feste. Selvom hun sådan er slået op med øh, Mason, Så kan hun stadig godt lide at feste, For hun, hun vil ikke være sønderknust hele sit liv. Nej for fanden. Jeg øhm, men jeg tænker lidt at. Øh, hun har brug for at sove lidt. Så det kan hun lige gøre. Og jeg ved ikke hvornår det her lorte barn bliver ældre. for jeg er i her. Hvorfor blev du født? Undskyld. Det var ikke lige meningen at sige det. Undskyld. Nej. Men hvorfor blev du. Hvad hedder det? Hvorfor vælger jeg... Min lorte mikrofon ikke er optaget noget. Det er så min egen skyld, fordi jeg ikke optog det. Skift blæ. Øhm, jeg tænker lige, vi skifter blæen. Nå. Men øh, jeg ved ikke lige, sådan der. jeg ved ikke lige, øh, hvad der skal ske i næste, øh, jeg ved ikke lige, hvad der skal ske øh, sådan rigtigt, fordi jeg havde planer sidste afsnit, hvor hun skulle føde alt muligt, øh, men jeg tænker at bare i dag, så kan vi bare have en lille hyggedag øh, med venner, hvor hun lige sådan fokuserer lidt på at få en slags kæreste, fordi at ja, jeg håber lidt, at hun snart kan få en kæreste. Øh, fordi det vil hun gerne have. Hun vil bare gerne glemme alt om Mason. Og da Mason og hende slog op, så var det altså, at hun fik egenskaben salut. Og det er hun fordi, at hun er salut på grund af, at ja, Mason er ødelagt hendes forhold til andre. Øhm, ja, men jeg tænker lidt, at... Øhm, kan du gå hjem, Abigail, skat? Slut for tidligt. Ja, det er også helt okay. Jeg tænker, vi holder en fødselsdagsfest for vores baby. Bare så at babyen bliver lidt ældre Jeg tænker bare at vi holder en fødselsfest i dag sådan. Nej det gør vi ikke fordi babyen er lige blevet en baby Forstår I Så det er lidt mærkeligt hvis vi holder en fødselsfest med det sammen Nej det gør vi ikke Vi gør det når, hun bliver, når, babyen, når han bliver tumling Jeg troede det ville blive en pige Men det blev det så ikke Men når hvad hedder det, babyen her bliver tumling Så holder vi altså lige en fødselsparty øhm, Det var meget sjovt og hyggeligt Jeg ved bare ikke hvornår den her baby bliver ældre Det står der ikke endnu der er nogen, der lige larmer øh, bange høfligt på, fordi vi vil altså ikke lige høre den der alarm der. Er de færdige? De er ikke færdige nu. Øhm. Man kan høre sådan en lille lort, i baggrunden. Det duk, det må jeg undskylde. Jeg tror, det er sådan noget med Origin, der sådan gør det. Jeg ved det ikke. Nå, kan de komme ud? Okay, Harper, lækker tøj, du har valgt at tage på. Okay, det er godt, at det er mand, der... Gør. Nej, det er godt, at det, det er. Moren, der er kommet ud, ellers så vil det være lidt piligt. <laughs> Klager over lyde. Ja, hej med dig, Christine. Ja, giv du stop med den lorte lyd. Hej, nabo. Nej, hey, jeg bor her også. Øh, jeg er ked af, at dit liv er så altså, kedeligt. Kedeligt! Okay, hvem er det, der har været igennem et uh, relationship, struggle, piss. Øhm. Og så kalder du vores liv kedeligt. Hold da op. Hold da op. Det må jeg nok sige. Wow, et menneske. Nej, jeg har, jeg har intet respekt over os for hende der. Intet. Bare fordi hun kalder os kedelige. Vi er det modsatte af kedelige. Vi er sjove. Vi er gode. Vi ligger. Altså jeg tænker, at vi kan servere aftensmad, vi kan servere sådan noget pandestej til lipa. Det er meget lækkert. Det lyder faktisk meget lækkert. Og så tænker jeg også lige, at vi kan spille lidt guitar. Eller, okay, hun er træt. Jeg tænker, når hun er færdig med at sådan lave mad, så kan hun lige spise lidt. Og så skal hun sove bagefter. Yes, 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 yes. Ej, jeg er virkelig irriteret over, at det ikke filmede det sidste. Nej, at øh, min lyd er ikke filmet. Det håber at den gør lige nu. Det gør den super. Nå, men øh, jeg tænker faktisk, at vi kan lige stille den her væk, for hun er ikke sulten. Så vi kan stille den væk og spise den til morgenmad i morgen. For vi skal faktisk bare arbejde om 9 timer. Så jeg tænker, at vi kan bare lige hoppe i, i seng. Ja, hoppe i seng. Nej, skat, du skal ikke have kaffe. Bare hoppe i seng. Tak. Det er nok det vigtigste. Og så den her baby, den skal altså lige have noget mad. Og så skal vi også lige skifte den display. Hvorfor går tiden ikke så hurtigt? Okay, nu gør den. Men øhm, jeg undskylder jo ikke for sidste afsnits kvalitet. Det var lidt irriterende, at jeg lige sådan... Fuckede lidt op med indstillingerne. Jeg håber, det er okay. Øhm, men ja. Desværre. Høh, Mason er snart dag. Oh my god. Uh -huh. Det er så lækkert. Fordi så har han dag her i dag eller i morgen. Jeg ved ikke, hvornår babyen bliver ældre. Hvis han bliver ældre her i dag, så tænker jeg, at vi holder fødselsdagsfest næste afsnit. Det giver jeg lidt sig selv. Øhm, fordi så kan fødselsdagen var hele afsnittet. Eller ikke lige hele afsnittet, men halvdelen af det. <laughs> <laughs> Nå, jeg tænker, du kan hoppe i seng. Nej, okay, det behøver du så ikke. Behøver du? Jo, det, det skal du lige. Nej, det, det, skal du fandme ikke. Du skal bare tage noget mad. Du kan snuppe et, øh, noget yoghurt. Og så kan vi også lige øh, tage en kop kaffe. Hov, den kaffe er gammel. Den kan vi lige smide ud. Og okay. Super, den kan du lige. Du kan lige tage noget kop kaffe, imens du uh -uh -uh, sidder og hvad hedder det? Sidder og spiser. Fordi du skal på arbejde klokken. Okay, du skal på arbejde om tre timer, så du kan også lige gå på toilet. Og du skal også i bad. Og så skal du også have lidt sjov. Okay. Okay, okay. Du må gerne tage din kaffe ud nu. Nu, tak. Fordi den er, okay, den er færdig lige om lidt. Okay, super. Ej, det er hyggeligt, det her afsnit, synes jeg. Det var også hyggeligt sidste afsnit. Men der optog min lyd ikke. Okay, jeg gider ikke at, jeg gider ikke at være negativ over det. Fordi min egen skyld. Nå, men øh, jeg tænker lige, du kan... Hvorfor kan du ikke tage din kaffe? Hvorfor kan hun ikke det? Okay, så blev hun færdig med sin yoghurt. Hun kan bare ikke tage sin kaffe. Nu gjorde hun det. Super. Okay, Harper. En øh, kop kaffe, imens du sidder ude og skider. Eller ude på toilettet. Meget lækkert. Er vi færdige med vores kaffe? Yes. Og så tænker jeg, ej det er så hyggeligt det her afsnit. Jeg ved ikke hvorfor, jeg synes bare det er meget hyggeligt. Vi skal også øh, opdatere vores status på de sociale medier, for det har vi ikke gjort endnu. Så jeg kan lige dele et billede. Ej vent, det, var, det, var, det skal vi ikke. Vi skal opdatere status. Sådan der. Du kan lige blive færdig med at bade lidt. Nu står der her. Vent på, at kaffen bliver færdig. Øh, du skal gå på arbejde. Det tænker jeg er lidt bedre, fordi så håber lidt på, at Mason bliver en tumling, for jeg kan virkelig vente til, at Mason bliver en freaking tumling. Selvom jeg håbede på, at det ville blive en bl bl pige. Så jeg godt kan se, så har jeg lavet lidt om på <går> værelset her. Okay. <hællet> okay, jeg er lidt irriteret over, den pige. Nej, over, den dreng. Fordi at... ellers så vil det passe rigtig godt, fordi så vil det sådan være en pige. Og så vil det næste barn, vi vil få, det vil så være en dreng. Men det er så en dreng, vi har fået først. Så jeg tænker, at det næste barn bliver en pige. Yes, yes, yes. Nå, hvad du kan lide. Det er et billede. Så kommer Dana tilbage, kan jeg høre. Hm. Det var på tide. Oh må godt opdatere din status for fonden. For Okay, for fonden, sagde jeg. Undskyld. Harper har opdateret din... Hvem er det, der synger? Jeg får stress. Oh my god, det er Paul. Nå. Ej, jeg elsker. Oh my god. Uh, vi skal lige, vi skal lige arbejde hårdt. Uh, ja. Men uh, hvad hedder det? Hvad, hvad var det, jeg ville sige? Jeg kan ikke huske hvad jeg skulle sige Kampen om, læ om læseren Harber har skrevet en virkelig spændende artikel Men er bekymret for at den ikke vil tiltrække sig opmærksomhed Skal man prøve med en øh, våget overskrift Eller holde sig til det vel velkendte Våget overskrift Ja det der våget der Øh arbejde hårdt Ja du skal lige arbejde hårdt Jeg kunne ikke nå din postkasse Har vi fået post? Det har vi da ikke jeg forstår ikke, hvorfor er det, der er altid fester hjemme hos os. Slutter for tidligt. Ja, det er på tide. Altså. Vi skal på arbejde til klokken 15. Hvad er klokken nu? Ja, oh, yes, vi, vi er blevet for fremmed, Dana. Hvad skal vi være? Internetpersonlighed eller PR? tænker jeg lige, at vi kan læse lidt. Internetpersonlighed. Alle kan blive berømte på nettet. Øhm, blive ved med at tiltrække nye følgere. Øh, ved at lave spøg, nej, spøg på internettet og fortælle vidtigheder, mens du arbejder. På at blive en del, nej, på at blive en stjerne. PR Bliv en del øh, af forretningslivet, for at få adgang til de største mulighed for at prom promovere endnu stærkere produkter. Du er den bedste til at få folk til at vise sig frem, øh, og du kan godt gøre alle nyheder til en god. Øh, du kan gøre alle nyheder til en god nyhed. Tænk tænker jeg faktisk, at vi tager den her PR. Nej, vi tager en internetpersonlighed. Øhm, for fremmelse. Yes! Ej, det er så godt, fordi så er vi fire. Er vi ikke det? Jo, ej, hvor lækkert. Vi skal få 1000 følgere. Kan vi så ikke gøre det her? Spil online spil. Og kan vi kan ikke stream, pis. Øhm, gør reklame for et ukendt produkt. Ja, ja. Og så ser vi del med følgere. Og... Ba, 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 ba. til din status, tænker jeg. Og hvornår er det den her... Det her lille barn bliver ældre. Barnet skal jeg lige have skiftet blæ, og så skal vi lige bryst. Du kan lige skynde dig lidt med det der. Mason er kommet hjem fra dagplejen. Ja! For, for, for oh my god, vi får frem til Sims Graham spion. Harper har solgt ud og tjent 500 millioner, og det var kun en lille reklame, men det Stadig over, og overraskende at miste Oh my god 143.000 følgere Okay, ikke lige 1000 Men 143 følgere Hold da kæft, det har vi mistet meget, mand Har vi skiftet blæ her? Nej, det har vi ikke Vi rider lige ranke Og vi snakker lige Og vi, snak, vi vugger Og snakker babysprog Og putter Og skifter blæ Og laver grimasse Og det kan vi ikke mere Nu kan vi ikke mere Kan vi mere nu? Kom nu for fanden Nu kan vi Giv mad Giv bryst Opnå niveau 3 i computerfærdigheden. I kan høre en eller anden lyd i baggrunden, det ved jeg godt, det er pisse Jeg ved så ikke, om man kan høre det. Det er sådan en du duk du duk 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 og den kom sådan 50 gange lige før. <laughs> oh my god, hvor er jeg glad. Jeg glæder mig så meget til, Mason bliver ældre, fordi så skal Dana lave en makeover på ham. Dana lavede faktisk også en makeover på Harper her, som I nok ved. Og godt, så gik den her baby i seng. Hvad står der her? Internet hofnar. Okay, okay, okay. Og hvad står der her? Nyt barn for 11 timer siden. Er det ikke noget med, at øh, der går to dage, og så bliver et barn ældre? Det tror jeg nok. Det må vi håbe lidt. For jeg glæder mig til, at det her barn bliver freaking tumling. Vi har opnået niveau 2. Øh, vi skal have niveau 3, tænker jeg. Og skal vi også dele en joke. Med vores følgere. Det har vi gjort. Og skal vi have 1000 følgere på det her øh, delbillede. Øhm gøre reklame for et ukendt produkt. Jo, for et ukendt produkt. Øhm. Oh God, den her baby græder 24-7. Skift blæ og giv mad. Giv på sutte flask. Øh, Hanna skriver. Tillykke med din forfremmelse. Skal vi ikke fejre det med en middag på Retro Burger Joint? Hvad siger du? Øhm. Nu ved jeg ikke lige, altså det kunne være meget hygge, men vi skal bare passe vores barn, så nej, det Vi skal også bare arbejde i morgen, så nej, det er Det kan vi ikke. Vi vil gerne gøre det en anden dag. Det er da meget hyggeligt, hun inviterer os ud på middag. Jeg håber bare, hun betaler. Men det er også lidt lige meget, fordi vi skal ikke, vi skal ikke afsted alligevel. Fordi vi har, ikke, vi har ikke lyst. Vi har ikke tid. Vuk, tænker jeg. Øhm, så kan vi lige... Du er faktisk... Du har meget... Du har sådan brug for toilettet, kan man godt sige. Eller ikke brug for toilettet. Du har bare brug for at være på, på toilettet. På øhm, jeg tænker, at vi kan snuppe... Øh... Killing nuggets, der. Der er ikke nogen mikrobølgeovn. Ah, oh my god, vi har fået niveau 4 i børneopdragelsen op. Så tænker jeg bare, at vi kan tage noget... Vi kan åbne, fordi så har vi nogle øh, italienske kødboller. Eller vent lige. Så har vi de her. Pandestad til Det vil jeg rigtig gerne have. Og så kan vi lige smide det her ud. Og på kaffen kan vi fandme også godt smide Så har vi et lille afstykke Som folk kalder det nogle gange Vi har et afstykke, det tænker jeg at vi faktisk gerne vil beholde Sådan en snebold. Eller ikke en snebold, en snikugle Hvor der står sand mig Gør det ikke det? Nej By, by, hvad så der? Bysilhuet Okay hmm. Huet eller et eller andet, jeg ved det ikke øhm, tænker at du kan blive færdig her Og så kan du altså lige hoppe i seng eller vent, du skal spise. <laughs> og så skal du altså hoppe i seng. Øhm... Sådan der. Du kan lige spise færdig, og så... Oh my god, der er virkelig mange beskidte omgivelser her. Hjem, kære hjem. Ej, hvor lækkert. På vej op. Ja, det ved godt, hvad jeg godt, være Dekoreret. omgivelser bliver pænere. Øh, med dekorationer, og du bliver gladere. Yeah. Lækkert ret. Nej, lækker ret. Øh... Ej, hvor godt. Ej, jeg elsker Harper. Hun er så cute. <laughs> Nå. Øhm, skal ikke. der? Hvorfor kom der den der lyd? Der er mange gange, hvor den her lyd kommer. Og så tror man bare, at man bliver for fremmed eller et eller andet. Øh, giv flaske og skift blæ. Det her barn græder virkelig 24-7. <laughs> virkelig, altså, det er på tiden, den stopper med at græde. Yay! Yeah. Hee. Ja, vi kan lige hoppe i seng. Vi vil bare gerne sove, tænker jeg, altså, fordi vi skal lige have det her barn til at blive ældre. Så jeg tænker, at vi kan lige spole i tiden. <tryk> Men så er snart første dag. Tiden flyver bare forbi. Ikke sandt. Joho, det gør den. Ah! <tryk> Og jeg glæder mig mega meget. Oh my god! Hvad sker der? Øh, hvad skete der lige der? Okay. <tryk> Uh, mit hjerte banker virkelig hurtigt. Wow, der, der kom et eller andet brag, og så drejede det bare rundt, altså. Holy shit. Jeg tror faktisk, det er fordi, at... Øhm, du kan gå på arbejde. Nej, jeg tror faktisk, det er fordi, at... Øhm, jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Jeg tror faktisk, det er fordi, at... Nå, vi har den der skældsjord, så jeg tror faktisk, det er derfor. Nå. Hvad siger du, dane? Nå, Dana, hun siger ikke en skid. Mm, yeah, jeg tænker lige, at vi kan tage den her, og oh, vi skal ikke spise. Vi skal ikke spise. Vi skal bare pakke madpak. Pakke madpak. Og så kan du putte den i din inventar. Placer inventar. Jeg yes, tænker jeg altså lige, at vi kan spole lidt, fordi... Hvem er du? Oh, ej, det er Paul. Øh, uh, nej, jeg har ikke lyst til at pumpe jern, desværre. Skift blæ. Jeg ved ikke, om det er det, vi skal... Okay, det var det så ikke. Jo, det var det. Og vi giver lige også bryst, tænker jeg. Og jeg elsker det her freaking naturlige lys. Det er så flot. Ej, så er der også noget på børneværelset og noget her. Der er så ikke noget her. Nu er jeg lige meget. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge den her til. Jeg tænker, at vi kan lige lægge uh, sådan noget malet. lidt. Okay, vi skal faktisk bare arbejde først. Vi kan faktisk lige arbejde hårdt. Tænker jeg lidt. Øhm, og jeg håber virkelig, at Mason sådan freaking bliver ældre. Det bliver så hyggeligt. Jeg kunne ikke nå din postkasse, men det lykkedes mig at kaste posten ind. Men... Det var utroligt, hvor meget der startede. Det er fordi, hun har nøglen til vores øh, lejlighed. Så jeg tror nok, det er derfor. Tillykke med den store forfremmelse. Og vi øh, er fremmede, og okay, det bliver vi så ikke. Men øh, tak, Jessica. Vi vil gerne ud og... More... nej, vi vil gerne ud og hygge, men ikke nu i hvert fald. Hvornår bliver det her freaking barn ældre? Det er det helt utroligt. Du kan lige male lidt, tænker jeg. Hvad står der? Anspændt. Hvorfor er du det? Stresset arbejde. Hvad står der her? Kærlighed af pose. Nej, kærlighed på pose. Skal vi ikke lige læse, hvad der står? Mm, der er ikke noget bedre end lækkert hjemmelavet måltid. Der er pakket ind i en fin brun papirpose. Nej, hvor lækkert. Ej, det lyder faktisk rigtig lækkert. Øhm, um, jeg har også lige brug for et bad. Kan jeg se. Åh Oh my god, så den her baby om og om igen. Altså, det er helt utroligt. Giv mad, giv bryst, og så skifte blæ. Ja, du kan lige Skynd dig med det der. Hvad sker der? Hvorfor gider den ikke? Nå, babyen vil ikke spise mere. Nå, tænkte jeg, what? Øhm, um, så tænker jeg, vi skal tag et bad, tænker jeg. Det er meget vigtigt for os. Undskyld, der er faktisk mange af jer, der sådan siger, at det er her, at jeg styrer oppefra. Men det er, fordi, at det er sådan lidt det, jeg er vant til. Men jeg tænker, at vi gør det sådan her så. Som I gerne vil have det, for eksempel. Vi hopper over til babyen. Hvad sker der her? Der sker ikke en skid med den her baby. Babyen sidder bare stivet i luften. Altså. Ja. <coughs> Lad os håbe lidt på, at den her baby bliver ældre i dag. Sådan en tumling. Det kunne være lækkert. Og jeg tænker, at når babyen bliver tumling, så stopper vi afsnittet. Det giver også lidt af sig selv. Åh, oh, vi skal også gøre det der rent. Okay. Nå, det er væk nu. Jeg tænkte lige, what? Oh my god, vi skal på arbejde om to dage. Øh, det er lidt lang tid. Ej, hvor du pisse i tæerne. Øh, rengør lidt. Ja. Yeah. Oh my god. Ja, du kan lige skynde dig. Altså, nu må du vende, Mason. Nu må du vende Mor har altså freaking brug for at gøre det her rent Fordi du skal altså også i bad her på et tidspunkt Når du bliver tumling Øhm, um, hvad skal vi så? Så tænker jeg lidt, at vi kan bare tage en lille lur Jeg ved godt, at jeg bare altid sover Altså, at min simmer altid sover det, der, det er, der, også det, der er sådan meget hyggeligt, synes jeg Jeg ved ikke, hvorfor Oh my god, lav grimasser Snak babysprog, giv mad, giv bryst Og så kan du lige skifte den blæ Oh my god, det var det Hvorfor kan vi ikke sove? Nå, det larmer for meget Er det dem her igen? Nej, kan okay, nu er det dem her ej, vi vil lige banke løs på døren Fordi vi er altså pisse irriterede Bank høfligt på, okay, ej, det skal vi så ikke Okay øhm. Det er ikke Halloween mere Klage over et støj. Ja, vi vil lige klage Okay, hun bliver glad for det. Det tror jeg. Jeg beklager, at du har ret. Øh, det er godt. Det, det, vi har altid ret. Altså. I må gerne skrue ned for det lort, det er musik. Så. Du skal bare hoppe i seng. Kom så, skat. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor, men den, den, har den der lille kaffemaskine der. Det er faktisk pissigt her, Det pisser mig lidt af. Den kaffemaskine. Jeg tror bare, jeg skal nulstille hende, men det gør jeg ikke endnu. Øhm. Uh, vi kan øve lidt på guitar, det tænker jeg også, vi skal have snart. Fordi hun er også musikelsker, så hun skal sådan lære lidt at synge og sådan lære, lære, lidt at sådan spille guitar, tænker jeg. Og jeg ved ikke, i næste afsnit, så kan det godt være faktisk meget sjovt, hvis hun sådan skulle, øh, hvis hun få en ny kæreste, for eksempel. Fordi så er det sådan, at Mason måske bliver lidt til lue. Lad os håbe lidt på, at Mason bliver til lue, fordi at Harper, hun er jo blevet til lue på grund af ham. Så det kunne være meget sjovt, hvis Mason blev jaloux på hende, fordi hun har en ny kæreste. Og det har Mason jo ikke. Altså, han har ikke Jessica mere. Jessica har jo slået op, med, slået op med ham, fordi hun gider ham ikke. Hun gider ham ikke. Jeg er virkelig dårlig til at snakke i dag. Hun gad ikke uh, Mason, fordi Mason, han bare brugte uh, hun bare, han bare Harper ja, yeah, for at gøre Jessica sådan jaloux, og så brugte den Jessica for at gøre Harper jaloux, kan man vel godt sige. Så han, er en fuckboy, altså. Ja, yeah, en ren fuckboy. Tænker jeg ved godt, at jeg sover meget, altså vi sover meget, men det er også, Mason blev ældre, oh my god, hvor jeg glad. Okay, I kan sikkert godt følge føle lidt på mig, at jeg er mega glad for det. Ja! Yeah! Jeg tænker, at Mason er sådan en lille charme -trol. Oh my god, hvor du cute, Mason. Du er så sød. Nå, men venner, det blev faktisk det for det her afsnit Jeg håber virkelig, at I godt kunne lide det Hvis du godt kunne lide det, så må du bare give det et like Og hvis du har et spørgsmål Eller et eller andet til den her serie Så bare kom med den nede kommentarfeltet Og jeg vil rigtig gerne vide øh, Om Harper hun skal have en hund eller en kat Så skriv lige det ned i kommentarfeltet Og husk selvfølgelig at abonnere, hvis du er ny Og like den her video, hvis du godt kunne lide den Jeg ved godt, at I kendte mig selv nogle gange Men det er fordi, jeg glemmer, hvad jeg siger Nå. Men øh, det er Mason, det er lille cute Mason jeg kan ikke tro det. Jeg kan ikke tro det. Jeg kan ikke tro, hun har et barn lige nu. Det er så cute. Nå. Ja. Men øh, I må have en pissefed dag. Og så ses vi i næste afsnit. Ha' det rigtig godt. Hej hej.